Jo, og velkommen til øh, Feedback med Mikkel. Vi har fået til opgave at teste om en hjemmeside, den gør det, den skal. Så det vil jeg dykke lidt mere ind i nu. Vi har fået til opgave, at vi skal vise hjemmesiden ud fra kanylemodellen. Og kanylemodellen i denne sammenhæng vil vise, hvordan Thy-møllen som afsender sender deres budskab til modtageren. Og vi vil så også derfor bruge det til at analysere effekten, om informationen, Thy-møllen, altså budskabet, egentlig godt vil ud med, om det når frem til kunden, den kommende kunde. Og med det kommer vi til Minera-modellen, og den vil hjælpe os med at forstå målgruppen. Da det ligesom kan sige lidt om, hvad for en type mennesker, der køber den her vindmølle. Og det har jeg sammen med holdet egentlig fundet ud af, at det meget gerne skulle være den her lille og grønne segmenter. Altså den højt uddannede kvinde, der er miljøansvarlig, og den lidt lavt uddannede, men flittige mand, som har penge til den her vindmølle. På hjemmesiden er der ikke noget, der appellerer til hverken eller, så det er selvfølgelig en downside, når det er dem, man skal have budskabet ud til. Der er ikke noget, der for mig eller for hver anden i disse to segmenter, lille og grøn, til at købe møllen. Det er godt. Og så kommer vi til usability, som også er en rigtig vigtig ting af en hjemmeside. Og her ser jeg som ekspert, at siden har problemer med brugervenlighed, og det er svært at finde information, og der er for få handlingsknapper på hele sitet. Jeg foreslår, at vi laver kortere og tydeligere tekster, og en CTA'er, og et site med forbedret navigation. Og CTA'en, den mangler også, så det er også en problem, da call to action rigtig vigtig for en velfungerende hjemmeside. Og så synes vi også, at mobilvenligheden, den kan forbedres. Det er sikkert ikke en prioritet, er det heller ikke så vigtigt igen. Det har jeg et lille slide med her, hvor vi kan se, hvor det fysisk, hvor det mangler. Jeg kan lige prøve med min laserpointer. Man kunne nemt have her for eksempel, eller heroppe, som så vil følge dig hele vejen ned ad siden. Ja. Og her er lidt mere. Vi mangler nogle flere knapper, der gør noget. Jeg mangler lidt her. Der er masser af plads. Det kan nemt lade sig give sig en liste over alle de sider, I har, og man kan gå ind på. Og så kommer vi til appelformer. Ja, Thy-møllen hjemmesiden, synes jeg faktisk allerede, der bruger mange af de her appelformer. Bruger i hvert fald Logos og Ethos rigtig meget, da de bygger meget på erfaring. Og så viser de selvfølgelig også med Ethos, med Logos, hvad de kan. Og jeg synes godt, at vi har brug for nogle flere kundehistorier, med hvad de synes om møllen. Måske en hel nyhedsside, eller en side hjemme på hjemmesiden, hvor man ligesom kan høre, hvad andre synes om møllen, og sådan noget. Og det har jeg lidt her på her. Der er nogle tal på, hvad den kan lave, sådan en husstandsmølle. Og der er noget med noget erfaring.
og så er der noget om noget strøm uden støj. Så de har faktisk det hele med. Men man kunne godt bygge lidt mere på patos. Ikke at det ikke er en god del af hjemmesiden, det synes jeg faktisk det er. Ja. Så kommer til header og footer, der har bunden og toppen, eller toppen og bunden. Øhm, Her synes jeg igen, at vi mangler lidt på headeren. Der kunne godt være et billede eller noget som skreven. Og ja, som sagt igen, så nede ved footeren, der kan godt være noget kontaktinfo. Eller der er kun kontaktinfo. Der kan godt være andet end kontaktinfo. Øh, Noget mere navigation på siden. Og så synes jeg, ja, igennem det hele kunne headeren jo godt følge med en brødkrummesti, så man ligesom kan finde hurtigt tilbage til der, hvor man var før. Og ja, det kan vel jeg vise her. Det kunne godt sidde under. Og så for at forbedre tilgængeligheden bør sproget forenkles i teksten. Måske opdeles lidt kortere i afsnit. Øhm, og så alt tekst med farver. Det kunne være rigtig godt, hvis man kunne lave ikke en side, men bare en lille forklaring på det. Ligesom i mange ordbogs hjemmesider. Ikke at det kan være en ordbog, men så at man kan gå ind og trykke på et fagord og ligesom få en forklaring på, hvad det betyder for produktet. Ja, så er vi kommet til hjemmesidens styrker og svagheder, og det er en, jeg har glædet mig rigtig meget til. Jeg synes, at som også står på min slide, at Thymeln som hjemmeside har rigtig mange styrker i det der med at være troværdigt. De har rigtig meget dokumentation på produkterne. At de laver lav støj, og at det alt i alt er god kvalitet. Det er dokumenteret mange gange. Det er de også gode til at få ind på siden. Det er klart en styrke, de har over konkurrenterne. Men de har selvfølgelig nogle svagheder. Der er en masse tekstmangler. Der er noget struktur i teksten. Call to action stien. Jamen der er rigtig mange. Mobiloplevelsen. Det er små ting, men det er noget, der vil kunne gøre en hjemmeside meget mere usable i fremtiden og ændre på. Ja. Og vi har lavet en faseinddelt plan med små nemme, altså de hurtige ændringer, man lige hurtige eller forholdsvis hurtigt kan lave. Og så nogle af de lidt større ændringer og handler noget med noget langsigtet effekt. De små nemme, det er CTA-sektionerne. CTA'er, sektioner og kontaktformularer i bunden, altså i footeren. Og vigtige ændringer, der har vi også skrevet mobilen på, fordi det er godt at kunne komme på en website på mobilen. Og have et sitemap. Det er men vi har også strategisk en beregner, altså hvad vil det komme til at koste at få en ny vindmølle, og et nyhedsbrev man simpelthen kan tilmelde sig, og der bliver opdateret inde på siden. Det vil også være en rigtig god ting. Og ja, til sidst er vi kommet til min vurdering af hjemmesiden. Og i min vurdering, der har jeg faktisk valgt at tage en anden hjemmeside med, som jeg synes gør nogle ting, som Thymeln ikke gør på samme måde. Og ja, så vil jeg ligesom veje det op på hinanden. Og det er Solid Energy. Jeg synes, der er stadig nogle problemer med Solid Energy. Den mangler brødkrummestien. Det gør begge to. Men den gør det bedre blikfanget for mig. Der er en vindmølle på bagsiden. Der er meget mere
gang i selve hjemmesiden. Og ja, og her usability, den er markant bedre, synes jeg. Øh, ja. Og ud fra kanylemodellen, tror jeg også Solid Energy kommer bedre ud med deres budskab. Det er nok også derfor, at det er en hjemmeside, der, hvis du søger på husstandsvindmølle, vil komme før. Men som sagt, Thy-møllen gør mange af de samme ting, og gør det rigtig godt. Så ja, det var alt for min præsentation.